Ja, den første tog virkelig også lang tid. Ja. Inden den vågnede ordentligt. Climbing over his friends here. Not making it easy for them. Out of the way, out the way. Come on. Get. Look at them. Oh, there's a lot coming up now. They were collecting their Jesus strength, Christ. I think. Der er mange, far. Ja, wow. Der er faktisk rigtig mange. Wow. Look at this. Massage. 1, 2, 3, 4. Wow. No, sorry. It's a massage. Beautiful. Oh, great. Look. Han skulle bare lige irritere dem, så de andre kom op. Ej, hvor er det sindssygt, det her. Wow. Det var det, jeg fortalte om, Rikke. Ja, jamen, det er helt vildt. Er det ikke sindssygt? Oh, det er helt vildt. That's a massage. It's the first one for you? Yeah. Wow. Good for you then. It's a massage. How many can we count to? Jesus 1, 2, 3, 4, Christ 5, 6, 7, 8, 9, Almighty. 11. Wow. Vanvittigt. Er det ikke fedt? Jo, vælter bare op. Hold da kæft. Wow. Look at these. How lucky are we? Wow. Wow. So many siblings. Wow. Fedt, mand. Så ned til havet, og der er lavet render, og der er masser af mennesker. Der kommer bare flere og flere og flere. Det vælter op. Det vælter op, mand. Hold da kæft, det er massage. Ej, hvor er det vildt. Wow. How many? Ah. Imagine if we had so many siblings. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I don't know how many, but they keep coming up. It's over 20, I reckon. Shit. Jeg tror, der er over 30. So now we really want them to go to the water. So Yeah. we're gonna practice our techniques here to help them. Yeah. Look, Wow. what a morning! They just keep coming. Ja. Massage. Jesus Christ. Det er fedt, det her, mand. Så, Anne Mette It's really og I andre nede på Femern. give them shadow. Ja. Always Det er sgu okay, det her. Så er der massage på Kreta-stranden. Finally. Ham sin meget har løbet derhen. Det er helt vildt, der kommer flere op. I've been running to the hotel. So I have similar training like the Det er vildt, det der. Hold da kæft, siger jeg bare, mand. Hvad? Hold da kæft. Det var fedt. Jeg kommer stadigvæk op. Ja, hvis I har nogle sandaler eller sådan noget, if you... No, it's a turtle race. Ja. Jeg tror, det er dig. Det er nok de to. Det er nok der en af, de kommer. Den Ja, sidste, det er lige der kommer snart op nu. de får lys, så går de jo mod lyset. Så, wow. Bliver ved med at komme op, De prøv at der, se. de går oven på hinanden. De to, de går oven på hinanden. Op for søren. Ja, good. Very good. Such a good job. Ja, det er virkelig fint. Og der er en side, der er en foran der. Se, der kommer en til. Ups. Der kommer stadigvæk op. Prøv at se, der kommer Ja, hoveder men op. det er helt vanvittigt. Det er total massage. Det er Der faktisk... er 3 hoveder endnu. Kan jeg se. Really good. Ja, Det er vildt, det her. Se, det vælter op. okay. Prøv at se dem en gang. Det her høvler bare dernede af, mand. Nej, hvor fedt. Yes, very good. With your shoes and everything. Der er mine sko også. Prøv at se det her, de bliver ved med at komme op. Ej, hvor sindssygt. Fucking hell. There's so many. We want to show them all. Hold da kæft. You're doing so
Det er bare... Still coming up. Yeah, still coming out. Jesus Christ. Og der er lige en, der er på vej, den forkerte vej derovre. Wow, flere? Ja, det vælter op. Der er flere hoveder, der kommer op nu. Det tror jeg faktisk ikke engang selv. Jeg har set så mange på en gang. Det er helt vildt. Og der kommer flere der. Der er 2 hoveder, man kan se. Ja. Og der er en alligevel forkert derovre. Det er godt, du ikke vil spise, hvor man... Hold da helt kæft, siger jeg bare. Prøv lige at se dem dernede. Ja. Bare se de her små. Ja, de kommer ned, ikke? De var bare alle sammen stået op på én gang. Det er utroligt, bliver ved med at komme op. Nej, de rammer en tror jeg det op igen. Så bliver ved med at komme op. Ja. Helt fuldstændig det er crazy. nej, der prøv at se, det sådan rører sig dernede. Der kommer flere. Nej, det var sindssygt. Det rører sig nu. Kommer der flere? Ja, det gør der. Møvler op, mand. Der kommer en mere. Nej, en kæmpe redder her. Så der kommer mere. Ej, hvor ser det fedt ud. Der kommer lige en her, der er på afvej. Men... Ja. Jeg vil lige have reddet ham lidt her. Stoppede det nu? Ja, den her også. Go its own way. Ferdinand over here. Hold da kæft, så ser det ud. Det skal jeg simpelthen lige. Så real massage. Jeg hopper lige ind. Jamen, jeg er simpelthen nødt til at køre den her video helt igennem. Det ser fuldstændig crazy ud. Ja. Hvor er det godt det her. Ej, hvor er det godt. Wow. Christian, der kommer en ud til dig igen. Er der nogen, der har talt det? Nej, men der... Det startede med at være 2. Og nu er der mange. Og nu er der lidt flere. Vi prøver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. I count 55. So that's a lot. It's a lot, huh? Yeah. 54, 55. That's incredible. Well, that's pretty accurate. Yeah. What an experience. Our teams will walk here soon and count all the tracks. Du kommer ind med det, så vi skal. Det er godt, I er dygtige, you're good. You're very good, everyone. Hvor sindssygt. Han er helt op på ryggen ham der. Do you have a shoe or something? Yeah.
Kæft, mand. Hvor sindssygt. Og det er noget, der... Ja, det kan man se. Jeg startede en mand. I morges. Jeg er ude og tjekke den her klokken 10 går aftes. Klokken 11, klokken 1, klokken 3. Går op klokken 6.30. Så har jeg været ude lige siden, og der fandme ingen op. Så det var fedt. Oh, yeah. Do you have... Yeah. I mean, good with the shoots. Do everything we can. I'll make a trench for them. It went. Look at them go. Ja, du må ikke røre dine ben overhovedet. Ja, du må. Ja, det kan de blive 10 gange eller sådan noget mere. Der er jo ingen bølger i dag. Nogle gange så er det jo crazy. Nå er den et eller andet. Den er kommet ud. Den er der. Super. Prøv lige at se dem en gang. Ej, hvor crazy. Vil du tale, hvor mange der var? 54, 55 tror jeg. Okay. But that escaped a few days ago. So Yeah, and I talked to one of your colleagues. Yeah. She just filled the hole. The whole. Yeah, because it had synced in. Oh, I see. Yeah, but it was 3 or 4 because I saw the tracks already walked down. Yeah. But I saw there was exactly all the way down to the water. Okay, that's good. Yeah, but for So we have teams walking every morning to see the track. yeah, but she didn't look. I had to kind of ask her to go back. So that was right. So, but I don't know if I understand. So you. I tried to call her number, and it was. Yeah, because we always check every night. Yeah, So and we see all the tracks. and then there were like 4 tracks or something. Like that, 3 or 4. Yeah. But they were at least successful then to the water. Yeah, that's good. ja, det var godt. Godt set. Hvor er det godt at se her. Ja, det er vildt.
Look at the small heads coming up out there, right? Ja, det er så fint. Det ser så fint ud. Men de er slet ikke flokdyr. Nej, for helvede. Det er everyone for themselves, too. So another one counted, so 55 as well. Yeah, but more than 10 it's a mess actually. It's a matter. Ah yeah, it's a mess actually. Nu må du ikke bevæge benene. It's like